Fra personerne bag den prisbelønnede tv-serie Wild America præsenterer vi nu en købevideo, der overgår alt, du før har set. Her ser du utrolig smukke nærbilleder af den vilde natur og dyrenes kamp for at overleve imod alle odds. En af de mest fængslende naturfilm nogensinde, med underholdning om dyrenes utrolige flugtforsøg. En fantastisk naturoplevelse, foreviget af verdens førende fotografer. Med Great Escapes får du en uforglemmelig oplevelse fra Nordamerikas vildeste egne. Følg de store kattedyrs nervepirrende jagt. Se de mægtige rovfugle, der slår ned på byttet. Men følg også de jagede dyrs kamp for at undgå deres jægere. Følg deres spændende flugt i naturens evige kamp på liv og død. Her kan du følge utrolige dramaer om rovdyrene og deres jagt, om jægerne og de jagede. Ring til TV-Shop og bestil Great Escapes, en 60 minutter lang naturfilm. Du får også de allerbedste billeder, filmet gennem mere end 10 år, samlet på yderligere en video. Begge film har dansk speaker, som guider dig på din rejse gennem vildmarken. Oplev søløvernes liv. Følg laksens kamp mod bjørnen i Kanadas vandfald. Krokodillens jagt i floden. Og slanger og krybdyr i deres rette miljø. Se naturens egen olympiade med de største atleter. To fantastiske videofilm fra naturens verden, der kun kan købes hos TV-Shop. Ring nu på telefon 86 77 0711 og bestil Great Escapes og The First 10 Years. En 90 minutter lang rejse gennem naturen med vidunderlige skildringer, som hele familien kan glædes over. Ring, bestil og nyd disse enestående film, som kun fås hos TV-Shop.